Hej børn, og velkommen til Dejlige Dyrevenner. Mit navn er Thomas, og med mig, der har jeg som altid min gode venner og ekspert, Ole Jens Thomas. Og hvor er det dejligt at være her igen. Og hej til jer børn ude i stuerne. Og emnet i dag, det er undulater, og Ole, du har noget med, som du gerne vil vise os, er det ikke rigtigt? Ja, det har jeg i hvert fald, Thomas. Jeg har taget et rigtig levende eksemplar af en undulat med. Er han ikke sød? Jo, det er han bestemt. Er det en, du har lånt, eller? Nej, ham her, han er helt min egen. Har han så også et navn? Ja, han hedder Citron. Det er vist lidt usædvanligt navn, er det ikke, Ole? Ja, det var egentlig også helt tilfældigt. Det slog mig bare en dag, at jeg skulle have en undulat. Det skulle være gul, og det skulle hedde Citron. Senere så har jeg været heldig med, at det så passer godt på hans personlighed, for han kunne være en smule sur en gang imellem. Det var da meget heldigt egentlig. Hvordan kan du være sikker på, at det er en han så? Ja, det kan man faktisk se meget nemt ved at kigge på vokshuden, som sidder over undulatens næb. På hannerne er det som regel blå, og ved hunderne er det brunt. Du siger som regel her, hvordan ja, fordi der er jo nogle andre finurligheder, og som du og børnene sikkert har bemærket, så er vokshuden over citronens næb, det er faktisk brunt. Men jeg tror, det skyldes, at han er en lille smule albino, fordi hans øjne er meget røde i solen. Og derudover så bliver hannernes vokshud også brun med alderen, og Citron her er efterhånden en gammel dreng på 5 år. Men han var sådan han, fordi hans vokshud var blå, da jeg fik ham. Okay, hvor gammel kan sådan nogle undulater så blive? De kan blive 7-8 år, men det er bestemt ikke usandsynligt, at hvis man passer dem ordentligt, at de bliver op til 10 år gamle. Og man skal jo huske at passe alle dyr ordentligt. Det skal man i hvert fald. Hvordan gør man så det med undulater? Ja, man skal starte med at have sit undulatudstyr i orden. Man skal have et godt bur, som er stort nok til, at fuglen kan bevæge sig derinde. Og buret skal så også være udstyret med pinde her, som den kan sidde på. Og med klokker og spejle og alle legetøj, så den har noget at beskæftige sig med. Hvad skal man bruge spejlene til? Jamen, undulater er et meget selskabeligt dyr, Thomas. Så den kan sidde og snakke med undulaten inde i spejlet i timevis. Men sådan nogle undulater skal vel også have mad og drikke? Det skal den i hvert fald. Det kan man for eksempel gøre ved skåle i bunden af buret, eller med vand- og foderautomater, som jeg har heroppe til Citron. Og det skal de så fyldes op? Jamen, undulater er sådan indrettet, at de spiser lidt mange gange om dagen, så maden skal bare fyldes op, når det er tomt. Vandet derimod skal helst være frisk og udskiftes hver dag. Og på de note kan jeg også lige tilføje, at man nede i bunden af buret skal have noget der absorberer møg og skidt. Som for eksempel sand, som også skal skiftes ud tit, i hvert fald ikke gang om ugen. Hvad skal den så have med? Undulater, de skal have undulatblanding, som består af frø og korn og kerner. Og det kan fås ved alle dyrehandler og mange supermarkeder. Hvad så med frugt og grønt? Frugt og grønt, det vil de rigtig gerne have, sådan nogle undulater, men de må desværre ikke få for meget af det. Hvorfor det? Ja, fordi sådan nogle undulater her, de er oprindeligt fra de tørre områder af Australien, så det er meget svært at få fat i frugt og grønt, så deres maver er simpelthen ikke vant til det. Der er faktisk næsten noget, som er bedre til undulater end frugt og grønt. Hvad kan det så være? Hirsekolber. Det vil de simpelthen bruge timer på at sidde og gnave på, hvis man hæver dem op i buret, som jeg har gjort her med Citron. Dejligt, men Ole, jeg er bange for, at vores tid er ved at løbe ud. Allerede? Ja, det tror jeg nok. Har du nogle sidste ord til undulaten? Ja, det har jeg i hvert fald. Undulater, de er dejlige dyr, som man rigtig kan følge sig til. Men man skal være tålmodig i starten med at binde de her bånd. Men gør man det, og passer man dem ordentligt, så får man en glad og fløjende fugl med sin helt egen personlighed. Fantastisk. Hvor er det godt med sådan en dejlig dyreven. Ja, undulater er fantastiske dyr. Inden vi lukker helt af, så skal vi lige huske at se indsendte fotos, sjove dyrefotos fra jeres børn. Og i dag er det indsendt af Thomas fra Aarhus, som viser et billede af sin hund Leopold, der har fået en rigtig god plads i sin kurv. Ja, det siger behageligt. Og så skal jeg også lige minde om næste gang, hvor vi skal se på heste, som også er en rigtig god dyreven. Men det var vist det for i dag, Ole. Ja, det var det, Thomas. Vi ses næste gang, børn. Hej hej. Hej hej.